Hold så for helvede. Det er LFD Minecraft her. Ja. Ja. Det er også. Det er også igen. Vi vil faktisk gerne tale om... vi har fået lavet en kanal, og vi håber, at I vil se vores videoer, ikke? Ja, og vi har allerede uploadet en. Det var sgu meget god. Vi begynder at uploade. Vi starter efter vi er i gang med det. Efter vi har uploadet denne video. Okay. Så uploader vi en til. Og så skal vi uploade den der. Ja. Ja, vi gør det sidste gang. Ja, men tak fordi I så med denne vlog. Den lille vlog. Start vlog. Denne vlog. Vlog? Vi starter med vlog. Ja, vi starter med vlog. Og du... Tak fordi at I så denne video. Det var sgu sjovt. Ja. Ja. Vi ses næste gang. Det kommer an på, at man er død. Ja.